Kan du huske, da de kom? De kom alle frem fra mørket. De havde bare ventet på dagen. Der er ikke noget, der er retfærdigt eller uretfærdigt mere. Der er krig. Vi finder dem, vi vil gå efter, og så går vi efter dem. Forrædere. Danskere i tysk uniform. Alt tyder på flere aktioner, mere gengæld og flere henrettelser. Jeg er nødt til at vide, hvor du kender mit navn fra. Nogen har vel til at love sig. Vi er i gang med en meget stor dansk militær indsats. Og hverken vi eller for den sags skyld England er interesseret i den indsats ødelæggelse til tilfældige civil modstandsgrupper. Jeg vil ikke til Sverige. Det bliver jeg nødt til. Nej. Jeg kan ikke besøge jer her, jeg kan besøge jer i Sverige. Jeg elsker dig. Det er godt. Jeg glemte, at det ikke er mennesker, vi skyder. Det er nazister. Men hvorfor slår I ihjel? Hvad skal man gøre? Og jeg har ikke slået nogen skyld ihjel. Forstår du det? Ned på jorden! Der så! Lige om lidt, så hopper jeg over det her blanke værk, og så løber du. Vi ses, Ben. Ind i rækken dernede! Men nu er det anderledes. Alt er gråt. Det er som regel venner, der stikker venner. Jeg prøver bare at klare mig igennem, det er du vel for ung til at forstå.